Vækkelsestider i 60-70'erne. En ældre pastor fortæller om, hvordan der var vækkelse. Spørgsmålet er, om vi kristne er faldet i søvn, har tilpasset os denne verdens taktikker og former så meget, så vi har jaget den hellige ånd ud mange steder i dag. Hvorfor mon så mange retninger den dag inden for kristnes forsamlinger? Hør det her, måske du vågner op. Dengang. Der skete mange ting, jeg blev brugt til at grundlægge vores menighed. Mange menigheder og forsamlinger blev startet. Det var også der fornyelsen, som det blev kaldt, begyndte. Den bredte sig over hele landet i folkekirken, hvor præsterne var involveret. Der blev bedt og fastet, der blev missioneret på gade og stræde. Radiomission begyndte. Der blev oprettet mange kristne lokalradiostationer. I vores menighed havde vi radio gudstjeneste hver onsdag. Friluftsmøder på torve var en selvfølge. Modstand var der også. Jeg husker, at politiet hentede vores friluftsmødeleder, nogle havde klaget. Blader traktatmission, vi havde vores eget trykkeri. Vi købte en gammel skole og indrettede et sted for narkomaner. Børnemøder blev sat i gang i hjemmene. Vi samlede ca. 300 børn i hjemmene om ugen. Der blev startet bedemøder, og der blev fastet. I vores menighed havde vi en, der fastede i 40 dage kun på vand. En fastede i 21 dage. En fastede i 19 dage. Og helt op til år 2000 har vi haft en, som fastede i 2 gange 10 dage. Her ser du, det er ikke lovkrav om faste. Man kan sige, nogen udvælges til det for at faste for bestemte ting. Når Guds ord taler om bøn og faste, så har det betydning. Der var dengang åndsatmosfære over Danmark. Dengang var det en selvfølge, alle hjalp hinanden også i hjemmene. Alle besøgte hinanden, elskede hinanden. Der var ikke så meget brug for caféer, sociale værested og sociale aktiviteter bare for ikke at være ensomme. Der var ikke brug for aktivister og andre ting, der i dag tilknyttes mange kirker. Vi taler ikke imod de sociale ting, heller ikke aktivister i kirkerne i dag. Alt kan fint bruges til at fortælles andre om Jesus eller være med til, at vi kristne viser kærlighed i det helt praktiske. Vi må aldrig lukke kirkens døre for vores medmennesker, eller for den sags skyld vores hjem. Vi skal være gæstfrie i alle ting. Dog har vi ret til at sige, der til ikke længere. Ikke alt er gavnligt for menigheden, kirken. Heller ikke alle er gavnlige som besøgende i vores hjem. Vi må aldrig begynde at nedgradere Guds principper og hans standarder for vores liv og hans kirker, menigheder. Må Herren give os det tilbage, lidt luft af vækkelse og Helligånds liv, og lad os være med i bønnehæren i gadeevangelisationen. I dag har vi internettet. Her kan alle kristne dele Guds evangelium. Alle kristne kan vidne om Jesus og Guds mirakler i deres liv, dele videoer, lydtekster. Men i dag deles der desværre ofte alt muligt andet af kristne end evangeliet til menneskers opbyggelses og frelse. Skulle vi ikke lige se at få overtaget på internettet? Dele og dele, så det løber ud til alle nationerne. Og så toppe med alt copyright om kristne. Vi fik evangeliet helt gratis. Vi skal ikke lave Guds ord og evangeliet til en pengemaskine, hvor vi tjener penge på det, og folk skal betale for at modtage Guds ord og hans evangelium. Skulle vi så ikke lige få stoppet med personangreb på kristne, der deler hinandens budskaber? Lange offentlige debatter, lukkede kristne grupper, som kun er for få udvalgte. Hvad med vi fra nu gjorde alt det, vi siger, vi burde gøre, vi kunne gøre? Søg du Gud i bøn, eventuelt faste, få Guds svar, hvad der skal til forvækkelse. Måske er det netop der skal vækkes op til et brændende vidnesbyrd for Gud. Amen.